Så ligger vi her i lokken i Liverpool Marina. Vi skal ud, så skal vi ud igennem her. Pardon? I don't know what we're waiting for. Det var så her vi kom ind. Ja, det er så i dag den er blevet den 18. september. Vi har lidt over en uge tilbage her, så går turen hjem af. Vi er på vej ud af dokken her i Liverpool Marina. Så, og alt vel, er det godt derhjemme. Hej.